Vil du have sådan en op? Ja, lad os bare tage den op. Så det. Så Ole, kan du ikke lige hilse her for... Det er godt nok en ordentlig klods, du er fat i. Så Karen. Det er byrådet, der arbejder. Ja. Så lader vi den pynte også der. Bare. Ja, ja. Jeg kan tage næsten ikke bygge. Nej. Karen, du skal lige hilse på. Karen. Du skal lige have dig her på. Flot.